Hej YouTube fans. I dag så vi min første video af Minecraft og på mit plan. Og jeg vil bare sige, at det bliver lidt spændende måske, men vi kommer til at spille og have det rigtig sjovt. Håber jeg. Jeg håber, at I kommer til at kunne lide det. Og den næste bane, jeg kommer til at spille på, det er den, du vælger derude. Dig måske. Måske dig, som der står derude og kigger på at tænke, hvad er det, han bruger så fint? Og så kan jeg også lige vise det lidt. Det første her kan I se, er, hvordan man laver en stemme. Og så her, så går I her ind, hvis I gerne have, at I skal kunne høre mig. Så går det standard. Jeg havde et problemer med at starte med, så der gør det. Men så synes jeg faktisk bare, at jeg vil sige hej og farvel. Og håber, I vil lægge et eller andet screenshot eller sådan noget. Men så, vi ses.